Nu er det vist tid til en pause. Prøv lige at følge med mig. Se, jeg er lige nu på besøg inde hos Corona.dk. Og vi kan da lige tage et smut herude fra retningen og se, hvad der foregår. For der er virkelig mange lækre ting at kigge på her. Det er ligesom at komme i en slikbutik. Der er en valgtræ thermal, det siger næsten sig selv. Der er termisk kamera på den her. Og så er der storbrorne her. Hallo, hallo. Hvad siger I så, mand? Prøv at se. Der er mikrofoner, og der er lys, og der er sådan et multikamera, som jeg tror også er termisk. I hvert fald, hvis man kører den i den udgave, der hedder T, så kan man også få den termisk. Prøv lige at se det her. Så går vi herovre. Det er sådan lidt mere hygge-hygge-afdelingen. Der er lidt forskelligt her. Der er nogle interessante gimbals, håndholdte. Også mobile SE og mobile 6. Og hov, her var der en Osmo Pocket 3 Creator Combo. Lad os lige prøve at fyre op for den. Bummelummelum. Der er en mikrofon med til her. Se, nu prøver vi lige at tænde den her. Sådan der. Se, så kan man se sig selv. Nu starter med at filme. Det kunne være, at vi skulle skifte over til dag. Så lige nu så kører den med den her mikrofon, som er en DJI Mic 2, som er inkluderet sammen med den her. Så lad os lige prøve at tage. Så kan vi tage den. Og så kan vi vippe rundt, og så fortsætte vores lille tur rundt her i droner.dk's store. Der er nogle begynderdroner her, kan du se. Og som du lige kan se, så er det her faktisk, ja, det er 4K med Osmo Pocket 3. Sådan en har jeg ikke prøvet at filme med før, så nu må vi se, hvad der kan komme ud af det. Vi kan bevæge os herover og kigge lidt. Så se her, der er et rigtig fint line-up her, som er en Mavic 3 Classic, en R3 og en Mavic 3 Pro. Jeg tror faktisk også, at jeg kan zoome med den her. Kan vippe den lidt op og ned. Så hvis jeg nu går ind her. Se, jeg kan zoome. Nej, den er altså nice sådan en pocket her. Den kan virkelig nogle ting. Jeg er så kan jeg lige se ved borgen her. Hov, jeg er herinde de næste 2 uger indtil næste fredag. Så hvis du har lyst til at komme ind forbi Rentemestervej her og snakke om lidt regler eller lidt droner eller et eller andet der, så skal du være fuldstændig velkommen til det. Det skal vi nok få presset ind et eller andet sted. Så lad os lige skifte tilbage. Vi optager 4K25. Det ser ud som om billedet er en lille smule distortet. Jeg ved faktisk ikke, om det er kun mig, der kan se det. Men det er jo en lækker butik, den her. Det må man sige. Prøv at se her. Der er Avata. Ja, PV-dronen fra DJI. Anden generation. Første generation, den er her. De er så lidt ude af skide, når det handler om mærkning i forhold til reglerne. Men det ændrer stadigvæk ikke på, at det er super fede produkter. Jeg skal lige slå det her zoom fra. Sådan her. Så kigger vi lige lidt her. Der er den her. Det ligner mest af alt en dildo. Motion controlleren. Måske vi skulle prøve at lege lidt med det lidt senere. Der er også nogle briller her. De her sådan FPV-briller her. Måske jeg skulle prøve at hook dem op til min Mini 4 her lidt senere, som for at se, om det er noget, der kan du til noget. Det kunne være meget sjovt at prøve det, sammen med motion-controlleren faktisk. Så. Så lige gå tilbage her igen. Der er FPV-controlleren. Den er her. Lad os se, hvad har vi herovre. Hvad spændende ting at se. Der har vi Mini 2 SE, og det er faktisk helt mini-line-uppet, som du kan se her. Og herovre bagved, der er noget, som er rigtig, rigtig spændende. Og det er noget, man ikke så tit får lov til at se.
Det er den, den hedder DJI Dock. Og det er, der må lige putte noget ekstra footage ind over her, som jeg har optaget fra den. Men det er i princippet sådan en kasse, der gør, at din drone, den står herinde. Den står herinde under, og det er en matris 30 eller 30T, som er sådan lidt custom bygget. Sådan så den kan lette fra den her platform, som er inde, bag, inde under kassen. Og den kan også lande igen, og så blive altså opladet. Der er batteri indbygget i dokken, så den behøver faktisk ikke en lang forlængerledning for at kunne virke. Man kan bare køre den ud et eller andet sted, og så deploye den, og så kan dronen flyve frem og tilbage på ja, en eller anden fordefineret mission. Så. Det er et meget spændende produkt, og det er lidt sjovt, at jeg får lov til at se den, det vil jeg sige. Så lad os lige prøve at gå tilbage her. Så hvis du har lyst til at se nogle af noget af det lidt mere ja, eksklusive udstyr, som DJI de laver, så er det helt klart et besøg værd at komme en tur forbi forretningen her. Hvis ikke, så har de jo også en udmærket hjemmeside, som jeg vil sørge for at linke hernede i beskrivelsen herunder, som du kan gå ind og tjekke ud, hvad der er af produkter. Nå, vi må hellere sætte den her tilbage igen. Og vi skifter tilbage til mit GoPro, som ellers er et fyrord hernede i den her forretning. Jeg skulle nok hellere have måske filmet den her video med at bruge ja, Action 4, eller måske Action 3, eller måske Action 2. Her er DJI Mic kittet, som jeg faktisk også har derhjemme, som jeg bruger indimellem. Det er, så vidt jeg kan forstå, så er den her, det er anden generations af selve mic. Løsningen, den er også transparent og gennemsigtig på forsiden, hvis man kigger lidt. Jeg er sgu lidt imponeret over den her pocket. Den synes jeg faktisk er ret spændende. Og du kan se, noget af det, jeg lavede, mens jeg gik og brugte den, det var, at jeg klikkede 3 gange her, så drejede den rundt. Jeg klikkede 3 gange, så drejede den rundt. Og jeg kunne lave det her zoom. Køre op og ned på det her lille joystick, der her på forsiden. Det er et ekstra batteri, som er her nede i bunden. Den har en, ja, en lidt større skærm end de gamle, den gamle generation. Det er i hvert fald noget, der hjælper enormt meget, når man skal bruge den. Så kan man rent faktisk se, hvad der foregår. Det er også nemt, når man skal lave tracking. Så kan man lige gøre det her. Så klikker man lige på mig her. Sådan der, så kan man se. Så følger den med, når jeg går rundt. Altså, det er sgu da brugbart, det her, ikke? Og hvis du så kombinerer det med den her trådløse mikrofon, som jeg har her på brystet, så kan jeg gå helt herover. Og I kan stadigvæk 100% tydeligt høre. Nu vælger kameraet her. I kan stadigvæk 100% høre, hvad jeg siger. Og hvis jeg er heldig, så tracker den mig faktisk hele vejen rundt i lokalet. Ja, kan du se? Den er stadig fat i mig. Det er sgu da fedt. Er det ikke fedt? Og det er en 1-tomme sensor, den som er ja, en opgradering fra tidligere, som jo selvfølgelig har været en væsentlig mindre sensor, så derfor så vil den være bedre, når vi kører i under lav belysning. Samtidig med, så kan den vist også skyde i D-Log 10-bit. Det her det er bare standardfarveprofilen, men du har også mulighed for at bruge 10-bit. Lad os lige prøve det. Stopper den lige her. Så jeg synes, trækker vi lige. Det er noget, vi gjorde det her fra siden, tror jeg nok, der. Sådan der. Så kan man gå herned. Bum. I HLG og i D-Log M. Starter vi igen. Og lige nu, så kan I se farverne, de er blevet væsentligt fladere. Sådan der. Og farverne de er blevet væsentligt fladere, og det er fordi, jeg optager det, der hedder D-Log M, som er et 10-bit format, som gør, at jeg kan have meget mere information i mine optagelser, end jeg kan, hvis jeg bare optager i standardfarveprofilen. En af de ting, som har imponeret mig rigtig meget med den her, det er hastigheden, hvorved den starter. Jeg skal se her. Slukker vi den lige først. Sådan der. Sådan, nu er den slukket. Så bare se her. Jeg drejer skærmen her. Vut! Gik det bare stærkt? I den tid der, der når den at forbinde til mikrofonen, plus den når at starte kameraet op. Så det var lige en hurtig tur rundt i Droner.dk's butik. Hvor der er en masse lækkert udstyr. Det er faktisk ligesom at være i en slikbutik for mig her. Med alle de lækre ting, som jeg kan rode og rave med. Så
Jeg tænker, vi skal prøve det der med at sætte brillerne til min Mini 4, og vi skal prøve at flyve den med motion controller og alle de her ting her. Men det bliver en separat video, så hvis du ikke vil gå glip af det, så synes jeg, at du skal trykke på abonner-knappen, og så ses vi på den næste video.